fordums tid blev markedspladsen i Molden flittigt brugt til henrettelse af mordere og afbrænding af hekse. Blodet flød, og fedtet fra de afbrændte kroppe mættede mulden. Molden. Jorden husker. Jeg begyndte at skrive, fordi at som barn, så elskede jeg at finde på historier. Og sådan har jeg altid haft det. Der dukker altid alle mulige historier op i hovedet på mig, som jeg godt kan lide at fortælle. Og så må man jo prøve, og så satte jeg mig ned, og så begyndte jeg at skrive mit første manuskript. Jeg var 15 år gammel, og jeg sendte det til et forlag, og jeg fik selvfølgelig et afslag. Men så var jeg i gang med processen, og så begynder hele den her lange tur, som de fleste forfattere nok kender, hvor man skriver et manuskript og sender det ind, og man får afslag, og man prøver igen, og man skriver et nyt manuskript, og så bliver man langsomt bedre og bedre som forfatter. Det var hvordan jeg kom i gang med at skrive. Altså skriv, så er den der til sidst. Jeg skriver inden for de fantastiske genrer, og det gør jeg simpelthen, fordi jeg skriver kun det, jeg selv kan lide at læse. Og jeg foretrækker horror og science fiction og fantasy. Lige for tiden, så er jeg massivt i en horrorbølge. For det første, fordi jeg kan godt lide at skræmme folk, men samtidig så er det jo en udfordring sådan rent fagligt, fordi du er nødt til at bygge en stemning af kun med ord, som læseren så bliver opslugt af. Og du kan ikke snyde som på film med underlægningsmusik. Du kan ikke bruge chok. I film så kan du hoppe ind ud af busken og sådan. Men det kan du ikke på en tekst. Du kan ikke skrive fordi det fungerer jo ikke. Altså når folk de skriver anmeldelser eller skriver sådan til mig direkte at puha, den historie den er uhyggelig, så er det fedt. Så ved jeg at det fungerer. Molden er en historie, eller en stribehistorie, som faktisk har været nogle år undervejs. Det er jo de her 9 små historier, som foregår på en folkeskole, som ligger i Molden, hvor der er sket alle de her grusomme ting i fortiden. Undertitlen er jo Jorden husker, og al den grusomhed, som har været i det område, det er blevet hængende, hvor de stakkels elever på Molden skole, de oplever, jamen, hvad vil det egentlig sige, at alle de her grimme ting, de sidder fast. Men samtidig så skæver jeg jo også lidt til, at jeg er skolelærer. Og der er nogle ret tunge ting med, der er nogle ret tunge temaer med i de her fortællinger. For eksempel anoreksi. En af historierne, der er en meget ung pige, som lider af voldsom anoreksi. Og ligesom hvordan håndterer omverdenen det, hvordan håndterer ens familie og skolen det. En af de andre, der er det en dreng, hvis far har kræft og ligger døende derhjemme. Og som selvfølgelig handler om det, og om uhyggen, som han oplever, men samtidig også omkring, hvordan omverdenen håndterer det. Den der mur af tavshed, som man er kommet ud for, og ikke kun børn, det går voksne også. Ikke? Vi synes, det er virkelig svært i vores samfund at håndtere folk, som står i de her svære situationer, så bliver man sådan tavs. Så der er nogle meget stærke temaer i, som er lagt oven over de her uhyggelige historier. Og det er så også det er min første selvstændige udgivelse på Tellerup. Jeg har tidligere haft en novelle med i Horror.dk, men Molden, Jorden husker, det er den første sådan fulde selvstændige udgivelse hos Tellerup. Bunker 137 er min første krigshorror-roman. Krigen er jo det perfekte baggrundsmiljø for gyser. Alle elementerne er til stede. Ikke? Du har en gruppe sammentømrede personer, du har områder, hvor der sker forfærdelige ting, du har presset med at være med i kamphandlinger og forladte byer, og hele scenariet er rigtig godt til en gyser. Og jeg havde gået et stykke tid og tumlet med den her del
med den her bunker, som ligesom er, derfor den hedder bunker 137, at den er omdrejningspunktet for historien. Men der hvor der kommer et twist ind, det er, at mine hovedpersoner, det er ikke de allierede. Mine hovedpersoner, det er faktisk de SS-tropper. Det er i krigens sidste dage, og den her gruppe Waffen-SS-soldater er nødt til at søge tilflugt i en bunker, fordi de allieredes fremrykning er ikke til at stoppe. De nærmer sig Berlin, de kan ikke holdes væk. Der er jo oceaner af krigshistorier, både i bøger og på film, men der er meget, meget få, som viser deres side af krigen. Altså der var Das Boot var en fantastisk film, men de snyder, fordi i Das Boot, der kan de ikke lide krigen, de kan ikke lide Hitler, de er ikke sådan rigtige nazister, de er tvunget til at være der. Hvor jeg valgte, at hvis jeg ville prøve det her, så skulle det gøre det fuldt ud, så det skulle være Waffen-SS, fordi de er loyale, de er ikke tvunget til at være der. Det er også sådan rent professionelt, at der er en udfordring for, hvordan i alverden skriver du en roman, hvor hovedpersonerne, det er dem, som læseren fra start af ikke kan lide. Vi er alle sammen vant til, at de her nazister, det er sådan nogle robotter. På film så er de robotter, som det er de onde, og de må gerne slås ihjel, og der er ikke noget, de er sådan ærkeskurkene. Men når man dykker lidt ned i det og begynder at undersøge det, så er de selvfølgelig stadig ærkeskurkene. Men inden bag det, så er de jo mennesker. Altså de havde familie, de var loyale over for hinanden, de havde venskaber, de fungerede jo meget på samme måde som de allierede, bortset fra den brutale ideologi, som de havde, i og med at de havde den nazistiske, hele den her persondyrkelse omkring Hitler. Og så begyndte det at være rigtig spændende at se, hvordan kan man få et kig ind i den verden, hvor jeg håber, at når man læser den, at så vil man til sidst sidde med en forståelse for, hvorfor var der ikke mindst nogle af dem, der valgte den vej, eller hvorfor så det ikke for dem ud, som om der var andre muligheder, andre løsninger. Ikke så man begynder at holde med dem, men så man begynder at forstå lidt af, jamen, hvad er det, der foregår inde i dem. Fordi sådan rent idealistisk, så synes jeg, det er meget, meget farligt, når du udråber folk til at være monstre. Fordi når de bliver uhyre, så bliver de urealistiske. Når man siger, at nazisterne de var sjælløse uhyre, så bliver det noget, der ikke kan ske i dag. Og de var jo folks naboer. Men selve historien, det er rendyrket horror. Det er rendyrket horror uden nogen sjove bemærkninger eller noget som helst til at tage brødren af, som foregår i den her bunker. De holder stand, det er krigens sidste dage, de allierede rykker frem overalt, og der er noget nede i mørket, som der ikke skulle være der. Der er begyndt at ske nogle rigtig mystiske ting i den her bunker, og de her meget hårdkogte soldater, de begynder at krakelere lige så stille, fordi det er de ikke vant til. Min tilgang til sproget er forholdsvis simpel. Jeg vil gerne kunne bygge en historie op af et sprog, som ikke bliver for kompliceret. Jeg foretrækker selv, når jeg læser en historie, at det, der står, det er ligesom at det, der står. Jeg har jo gået på seminariet i 4 år, hvor vi gennemanalyserede historier, og det har altid irriteret mig, at hvis der i historien optræder en sort hund, og den sorte hund, det i virkeligheden er seksualitet, så irriterer det mig, fordi det er dårligt. Jeg synes ikke, det er godt håndværk, hvis du skal bruge en kode for at aflæse historien. Der må gerne være skjulte lag, og der må gerne være ting, som man måske ikke helt forstår, eller som man skal tænke over, før man forstår. Det er helt fint. Og derfor så holder jeg det så simpelt og så effektivt, som jeg nu kan. Stramt sprog til en stram historie. Jeg får min inspiration rigtig mange forskellige steder fra. Det kan være bøger, film, spil, sådan mærkelige tanker, der kommer flyvende, når jeg står i badet eller går med barnevognen. Men der er jo nogle forfattere, som inspirerer mig end andre. Og jeg må sige, Terry Pratchett står for mig som mesteren, fordi hans bøger er jo tilsyneladende skæg og ballade og fjollede, det den her Discworld-serie. Og samtidig så behandler han nogle virkelig alvorlige samfundskritiske problemer i ganske mange af bøgerne. Og den måde, den elegance, han gør det med, så du får nogle holdninger serveret, klædt ind i skæg og ballade, det synes jeg er fantastisk.
Men ellers så er det jo de store klassikere, ikke? Det er jo, Stephen King har jeg læst rigtig meget af som ung, hvor jeg synes, han havde virkelig, eller han har virkelig, de gode Stephen King-bøger, de fungerer virkelig, virkelig godt. Altså det jeg får ud af at læse de her bøger, det jeg gerne vil gå væk fra. Når jeg klapper bogen sammen og er færdig med at læse, så vil jeg gerne have fået en pause fra den virkelige verden, hvor jeg slapper af, og jeg er blevet virkelig opslugt i et eller andet univers. Og samtidig har fået lidt mere ud af det. Altså jeg synes, det er noget popcorn-horror, det er fint at læse en historie som bare en historie, som er uhyggelig, så lukker man og siger, at det var meget god. Det er glimrende underholdning, men jeg synes, det er endnu bedre, når du får noget med ud, når du lærer noget, eller der er nogle problemstillinger, du ikke har tænkt over. Og jeg håber jo, at når folk de læser mine bøger, at så, altså hvis det er de sjove af dem, så håber jeg selvfølgelig, at de griner højt, at de synes, det er skægt. Men samtidig så er der også noget alvor i det, og, som jeg håber, folk tager med. Og det samme med gyserne, med mine horrorbøger. Jeg håber, at folk de bliver virkelig skræmt. Jeg håber, at når de lukker bogen sammen, og jeg tror, at nu har de glemt den, og næste gang de går ind på parkeringskælder, så skulle små stumper i historierne gerne dukke op. Eller når de skal sove, så lige tænke, der er det der med lyset. Det behøver ikke at, jeg forventer ikke, at folk ligger søvnløse, men bare det, den dukker op ind imellem, det kan jeg godt lide, så fungerer det. Og så håber jeg selvfølgelig, at de lærer noget af det. Mange af mine bøger, de præsenterer nogle miljøer, nogle problemstillinger, som man måske ikke er så opmærksom på, sådan pakket ind i historien. Og jeg håber virkelig, at folk de tager det til sig, at man bliver bare lidt klogere af at læse nogle bøger samtidig. Først og fremmest så håber jeg, at man bliver virkelig skræmt. Af kommende projekter, så skriver jeg selvfølgelig lige nu på endnu en roman. Jeg skriver altid på en roman. Denne gang er det en hospitalsgyser. Jeg kan godt lide at skifte genre inden for horror-genren. Og når den er skrevet, jamen så går jeg tilbage til fantasy, så skal jeg skrive sidste bind af Bob Saga. Og så kommer der, jeg har så mange idéer liggende inde på computeren, at det er gået op for mig, jeg kan ikke nå at skrive dem alle sammen. Når en dag dør, så vil der være en hel harddisk fyldt med idéer, jeg ikke har fået skrevet. Jeg har idéer til cirka 15 romaner, hvor jeg er nødt til at sige, okay, jeg tager det, jeg synes lyder bedst lige nu. Men det meste er horror, men der er også fantasy, og der er også science fiction, og der er nogle sådan crossover-genre. Så hver eneste gang jeg er færdig med en roman, jamen, så giver jeg mig 14 dages pause, og så kigger jeg ned på harddisken og siger, hvad ligger der så ellers? Fordi idébunken, den vokser altså hurtigere, end jeg kan nå at skrive. Så der skulle gerne komme meget fra mig.